et mord, vi skal have opklaret. Din indblanding risikerer at Beredskabsmeddelelse. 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 Danmark er under angreb. Vigtigt information til alle borgere. Dette er en nødsituation. Vi afbryder normal udsendelse for at bringe en kritisk meddelelse til jer alle. Danmark er i øjeblikket under angreb, og situationen kræver øjeblikkelig handling og fuld opmærksomhed. Her er, hvad vi ved. Danmark er blevet angrebet af Rusland, og situationen er akut. Missilangreb forventes at være på vej mod følgende byer: København, Aarhus, Odense, Aalborg og Esbjerg. Bemærk, at byer, der ikke er blevet nævnt, også kan være potentielle missilmål. Vi opfordrer alle til at forblive rolige, men handle hurtigt og følge de givne instruktioner. Find straks ly, gå indendørs eller søg dækning i beskyttelsesrum eller andre sikre områder væk fra potentielle mål for fjendtlige angreb. Luk alle vinduer og døre samt sluk alle ventilationsanlæg. Hold jer opdateret. Lyt til officielle meddelelser fra TV2 eller DR via tv eller radio for vigtige opdateringer og instruktioner fra myndighederne. Mindske brugen af telefonopkald. Begræns telefonopkald til kun akutte og livsvigtige opkald for at undgå at overbelaste kommunikationssystemerne. Den almindelige telefonlinje vil blive afbrudt om ca. 15 til 30 minutter af sikkerhedsmæssige årsager. Forbered nødforsyninger. Sørg for at have en nødforsyning af mad, vand, medicin og andre livsvigtige fornødenheder til rådighed i flere dage. Undgå vinduer og elektricitet. Hold dig væk fra vinduer og begrænse dit elektricitetsforbrug. Begræns også brugen af elektriske apparater for at mindske risikoen for at tiltrække opmærksomhed. Vi opfordrer alle til at forblive på denne kanal for yderligere opdateringer. Statsministeren vil informere nationen yderligere senere. Dette er ikke en test. Beredskabsmeddelelse. Beredskabsmeddelelse.